Du graver også. Hvor mange børnebørn er det egentlig, du har? Jeg har 11. Det er godt nok mange. Ja. Har det været der hele sommerferien? Helt sommerferien. Du må da være helt fuldstændig ødelagt. Fuldstændig træt, træt, træt. Jeg har kun 8, men det er da rigeligt. Jeg er også helt mast. Ja. Det kan jeg godt forstå. Er det livet, det her? Jamen hør lige her, der er simpelthen noget, der ikke er helt... Jeg ikke forstår. Jeg har lige læst, det var sådan et videnskabeligt blad, som jeg som siger holder. Jyllandsposten? Nej, det er der ikke jo. Nå, men så er det måske Ældre Sagens blad. Hvor vidste du det fra? Ja, det ved jeg. Jeg læser den i hvert fald ikke. Jeg er jo ikke. Nej, det gør jeg faktisk ikke heller ikke, men det er der samtidig, at der er noget videnskabeligt, så læser jeg lige det. Og der var så den her undersøgelse, som jo fokuserede på bedste forældre. Altså man havde målt på forskellige aldersgrupper tykkelsen på deres hoved, og det viste sig, at bedste forældre, de har tykkere hoved end andre. Og det kunne man først ikke forstå, men altså du er da et meget godt eksempel på det, Graf. Men det hænger sammen med, at bedste forældre, de smiler meget mere end andre mennesker gør over de her børnebørn. Og for at smile, så skal man sætte over 30 muskler i gang på én gang. Så mange har jeg ikke da. Det tror jeg heller ikke. Nej, det har du sikkert ikke så, men det er også, som om de måske er sunket lidt ned. Så. Ja. Når de sidder hernede ved frøken. Ja. Okay. Nej, men altså tilbage. Altså det hænger sammen på den måde, at bedsteforældre, det kan man se, de smiler mere over de her børnebørn, og så bliver de mere tykhovede. Og det gælder jo langt de fleste. Men det er vel også for at få fred. Ja. For bedstemøderne. Nemlig. For det er det, godt, det handler om. Ja. Nå. For fred. Ja. Ja. Ja, så kan man også lige kaste en blik hen på fryseren. Sådan. Ja. Bestikkelse. Ja, hvis is, det løser mange problemer. Nå, jamen det er der meget enig i. Jeg synes, det er et lidt hårdt ord, men altså bestikkelse med is og slik, det er jo ikke det værste. Nej. Jamen, det giver fred. Det giver fred. Og det er vi jo også nødt til. Vi er simpelthen pisket til det. Ja. Det er det, vi er. Men jeg tror, det gælder også alle, at vi har det der. Ja. Hvad var det? Nå, det er fordi, nu har vi ikke snakket i 3 minutter. Det var jo alt for enigt. Ja, så, okay. Men altså, det gik jo sådan set. Var det okay? Var det okay? Jo, det tror jeg, det var da rimelig godt.